Jamen, her er vi så kommet hjem. Vi står med vinterbygge og vorebygge blandet sammen ude i den silo. Og det er det, jeg mener, der giver en god foderkvalitet ind til vores gris. Vi får en fantastisk struktur i, når at vi skal bruge det til foder. Jamen, nu har vi haft de her tue for tredje år i træk. Vi har ikke overvejet at prøve noget andet. Vi har haft et stabilt udbytte, rigtig god sygdomsresistens over for de forskellige sygdomme. Nem at høste, nem at have sat, som bare kan være et stort problem med vinterbyg. Meget begrænset med lejesæde, så og meget stabilt udbytte her på vores kant. Så næste år valg, det bliver i 22 til sådan i 22 til høst 23 bliver også i E2. Jamen ofte kommer jo spørgsmål jo i mange landmænd, at den er alt for dyr at så, og det er alt for tidligt at så. Men der har, det vil jeg så ikke mene, at den er godt nok dyr udsæde, men vi bruger ikke ret meget, når vi sår tidligt, kun så en almindelig sort. Dernæst har vi jo fordelen ved, at vi tager den med som efterafgrøde. Vi får arbejdet fordelt, og dernæst så høster vi jo tidligt, og vi får noget korn i siloen. Hvilken også kan spare, at vi skal ud og købe noget til grisen inden næste høst. Så alt om alt, så synes jeg ikke, at de der fordele, den giver frem for ulemper, der, det vejer i hvert fald tungt til den positive side.